Det er koldt. Er det koldt? Ja, det er godt. Der er det lige her, ikke? Op, op. Hold protein. Lidt morning protein. Sæt mig godt, det der, Molly. Det er godt, det der. Det er godt, det er. Ej, du er god. Hjælp lige, baba, om morgenen. Genialt, det er godt. I kan finde løsninger. I er klar til løvens hule, da. Nej, Bob. Får du lige nogle gode pasta til morgenmad? Åh, det er godt. Kan du lide det? Må du tage noget andet tandpasta? Har du bare taget for meget? Fedt. Hvad så? Har du Big Baby på maven? Ja. Og Sally, har du også Big Baby på maven? Ja. Og jeg har også Big Baby på maven. Ja, let's go. Ja, let's go. Dagens 9. træning. Du er dygtig. Skal du herover? Hey, skal du herover? Kan du tage bolden? Det er The Holy Grail, og du er Indiana Jones. Go. Kom så, tænd så. Kom så, Indy. Ja, sådan er man ikke. Der er fælder over det hele, du. Kom så. Har du skidt igen? Jeg har lige skiftet dig. Du kan ikke være Indiana Jones, du skider i bukserne hele tiden. Hel. Indy, han skider ikke i bukserne hele tiden. Tag så, The Holy Grail. Tag han så. Kom så. Øj, det er godt. Stræk den lange, tykke krop. Tag han så. Er det godt? Jeg skulle huske, at have noget at bytte med. Se. Den der pose med sand, ikke også? Så tager du den her. Og så. Sådan. Så. Ja, nu tabte du. Nu tabte du The Holy Grail ned i floden. Nu er den væk. For evigt. Du har skidt igen, Andy. Du er dygtig. Du står næsten op. Står du lidt presset mere, eller hvad? Står du lidt skidder i en stående split, eller hvad? Okay, du er deroppe. Det er ambitiøst, vil jeg sige. Så kom der. Kom så. Okay, kan du komme op der? Ja, nu står du helt op. Så skal du have knæet op, jo. Nej, den går ikke. Du er deroppe nu. Det er godt. Du skal opad i livet. Du kan bare ikke få din store, tunge blærøv med. Det betyder, at du skal slippe al lorten, og så move forward in life. Ikke? Giv slip på lortet. Eller ikke. Jeg skal nok fjerne det for dig. Ja. Og kom i skoven. Daglige god tur. Ned til vandet. Det er lækker. Og i dag vil jeg prøve noget nyt. I dag vil jeg prøve at gå lidt snabt. Jeg plejer at tage gåturen på 35 minutter. I dag vil jeg se, om jeg kan tage den på 30. Og ja, jeg ved godt, det ikke er den store fysiske udfordring på en god tur gennem skoven på en halv time, men det er da trods alt en reduktion på 5 minutter, jeg lige skal skåret af. Så det er da alligevel. Ja, hvor mange procent er det? Jeg plejer at være god til matematik. 5 er 35. 5 gange 7, det er 35. 7 op i 100, det er sådan, man gør. Jeg regner jeg baglæns nu. 7 op i 100, det er jo så 10, det er 70. Og 30 tilbage, det er 28. Det er 4 mere, det er 14. Lidt over 14%, jeg skal af. Fik jeg lavet det regnstykke rigtigt? Det ved jeg ikke. Så jeg tror lige, jeg fik kortsluttet regn hjernen lige der. Nå, så skal vi videre om på hjortestien. Så nok pas i dag, der står en hel flok hjorte og bare kigger og stiger på mig. Så er jeg nødt til bare at sige, flyt jer hjort. Flyt dig hjort. Jeg er travlt. Jeg skal nå det på 30. Ja. Det må vi se. 7 gange 5 eller hvad? 14%. Money, money, money. Ain't it funny? Jeg skal sæbe mig, han spændte kulde op ad dig. Kom så, Bobby. Hvad sæbe nu? Han har mig ikke løbet stærre en god tur. Han har mig sæbe, Jens. Sæbe. Jeg kunne lige tænke om, at da han vågnede ham her, så begyndte han at lægge pres ned på kulden. Og så nåede jeg at tænke, du har skidt altså 2 eller 3 gange i dag allerede. Her tidlig formiddag. Altså, det kan ikke være en lort mere. Kan det simpelthen ikke. Men jeg fik aldrig tjekket. Så jeg ved, at jeg bare har sat ham ned i den her sele her med en big poop. Har jeg bare sat den ned på sådan en kage. Det er derfor, du sidder så rolig. Ej, så meget lort kan simpelthen ikke være i dig. Kan det simpelthen ikke. Vi er med om lidt. Tak kun en halv time i dag. Sådan grusti. Gider man egentlig, altså, om man får stærkere fødder af at gå bare fod rundt? Eller man bare slider dem ihjel hurtigere? Det finder jeg jo så snart ud af. Let's go. Hvad siger den? 27.
Sådan. Men så er jeg jo skåret 7,5 af. Åh, men det er jo så 5. 5 op i 100, det er 20. Er det så 20%, der er skåret af? Det satte jeg på. Nå, lad os se. Der var en lort, en helt fladmast lort, som du mindst har siddet på i 27,5 minutter. Ja, det var bare dejligt. Er det 3. eller 4. blev i dag? Klokken er 12 nu. Very good, big poopa. Poopa boyo. Are you the poopa boyo? Ah, poopa. Kan du finde den? Hvor er det henne? Er det der? Kan du finde det bare? Er det bag den gule høstak? Kan du åbne? Kuk, kuk. Bæh, hvad er det? En ko? Kan du sige? Nå, du bladrer. Du bladrer. Er den bag busken? Der ligger der en blotter bag busken. Lad os se. Nej, det er et hvidt får. Bæh. Du er ikke særlig sådan der engageret i bogen, synes jeg ikke. Du er ikke så entusiastisk omkring det. Du er god til at åbne. Hvad var det der? Gurlig gris. Du lige så. Tro på alting selv på lykken. Jeg vil mene dagen blå. Sæt den da. Du er ved at kvæle dig selv, du. Har du fået solgt noget på din børnestand, eller hvad? Hallo? Koda? Koda? Jeg har tjent den hjemme over. Det er godt. Hvad har du tjent? Udover det, jeg har talt om. Mm. Og så skal jeg regnskat. Nej, ikke flere regnstykker i dag. Jeg har gang regnstykker i dag nede i skoven. Har du? Ja. Min god plads er 35 minutter. Så har jeg skåret 5 minutter af. Hvor mange procent har jeg så skåret af? Du er sammen hurtigt. Ja, jeg tror, det er lidt over 14, hvis jeg regner rigtigt. Jeg regner et eller andet mærkeligt regnestykke. Jeg kan ikke huske, hvordan det har gjort nu. Noget med, at 7 gange 5 er 35, og 7 op i 100, det er 14, kommer et eller andet, og et eller andet mærkeligt. Er det rigtigt? Ja, det er det meget. Det er bare en meget indviklet måde, du gør. Hvordan? Jeg kan ikke huske, hvordan man gør det. Hvordan man finder på sammen? Ja, jeg ved at falde af på den. Du er støvet, ja. Åh, hvem henter børn? Ej, stop. Jeg brugte dig sådan, skabte dig som en eller anden sindssyg, altså. Men da hold op. Jeg tror, jeg har fået en brænd galt i halsen nede i skoven. Ja, vil du lige om lidt kan få noget andet galt i halsen? Få ramt i ansigt og filmer. Det kan heller ikke regne ud, ellers vil jeg ikke regne ud, hvad det er. Hvad er det, jeg får galt i? Det vil du ikke. Slut herfra. Så bare du skal have en blå ballon. Blå ballon. Nå, nu er det ikke sjov med. Åh, oh, nej, undskyld. Nej. Er du okay? Okay. Okay. Det var for mig, Sam! Gik det bare være sjovt til? Hvis jeg nede og kildede, så ville jeg også gå amok sådan der. Så ville jeg også starte med at grine, så ville jeg gå amok og græde bagefter. Ja, det er da ikke rart. Det er da ubehageligt. Hvad er det, vi skal, siger du? I dag? Klokken 17, og du skal til kiropraktor først kl. 4. Skal jeg til kiropraktor? Du skal til kiropraktor i dag. Så du skal sætte mig og pigerne af først inden i Vejle, inden du kører op til kiropraktor. Så det vil sige, at jeg henter pigerne nu. Det vil lige nå at være hjemme, gør os klar. Så skal jeg lige tjekke det skide job der. Så er der kaffe og kage hjemme hos dem. Men det er kun mig, der tager afsted, så bliver jeg hjemme. Jamen, jeg kan simpelthen ikke... Det du skal nu, er, at du skal spise, rydde det op efter dig selv, print ud og vent på, at jeg kommer tilbage. Og du skal ikke tage en time om... Sæt dig i hjørnet og vent på mig. Lad være med at røre noget. Lad være med at gøre noget. Lad være med trække vejret. Sæt dig og vent på mig. Ikke? Nu hører jeg ikke lige efter. Hvor lang tid har jeg? En halv time. Du har til, at jeg kommer hjem. Så lang tid har du. Så du skal ikke bruge en fucking time på at æde, fordi du lige skal se 700 skatefilmer, så tager du en hvid og tykker den 100 gange, og så tager du en ny hvid og tykker den 100 gange. Men husk, tyk 100 gange. Jeg overgår det ikke. Det går så langsomt. Jamen, jeg ved det. Jeg er ikke lige helt med up to date på vores kalender for tiden. Nej, det kan jeg godt mærke. Derfor skal du bare... Jeg er gået fuldstændig barsel mod hjernen. Jeg kan slet ikke... Du er ikke barsel. Har jeg da? Jeg er ferie, eller hvad? Jo, jeg er barsel til hjernen. Nu skal jeg også skide. Det er kraft. Det er satans. Det er altid. Det ligner, at jeg stod i døren, eller skal til at have noget. Så skal jeg fucking skide hver gang. Goddammit. Okay, jamen så let's go. Nu skeder det. Fuck, super. Du henter børn, og giver dig lige god tid. Jeg tænker, hvad jeg skal. Nej, nej. Jeg holder tilbage. Nej, giver dig god tid, skat. Jeg løber. Nej, nej, skat. Giver dig god tid.
Oh, that booty. Oh, that booty. Åh, smukke. Må jeg se den der? Sally skal gå med Topper. I samme gruppe. Ja, det gør vi, Sally. Det er din baby. Nej, det er jo, du har styr på Topper. Du har Topper. Du er det ældste barn. Du skal have noget ansvar. Værsgo. Det er dit barn. Du skal fodre ham, putte ham og give ham blæ på og skifte hans lort og alt det der. Jo, det er dig. Det er dig, der er moren nu. Nej. Nej, jeg er ikke moren. Du er moren. Du er barn. Her, Sally, vil du have et barn? Ja. Værsgo. Topper, han er din. Nej. Må jeg lige se? Må jeg se dig? Jamen altså, mors glimmersalon. Hold da op. Og dine hoochie, de bliver større og større. Okay. Til sidst har du sådan nogle kæmpe nogen. Ja. Ain't nothing but a hoochie mama. Hoochie mama. I'm still Jenny from the Black. Lige præcis. Så luk øjnene. Luk øjnene. Wow. Hvad så, smukke? Ej, var I smukke? Ja, helt vildt. Det er vores smukke piger. Er du klar, banana boy? Banana. Hvad? Jeg vil med. Hvor er Molly henne? Hej. Klarer du dem selv? Kom så, ninja. Vent på os. Vi skal lige med. Åh, oh, shit. Hvor er det? Kom med. God tur. Kom nu herop. Okay. Jeg kan være her. Nå, du han, Molly. Forbandet labyrint. Nå, for fanden. Så er du her. Hej. Jeg kommer. Hvad skal du komme ud af? Det hul der. Jeg tror ikke min røv. Kan du godt ikke være der? Nej. Kan den komme ud? Er det godt? Det går. Den er lækker. Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg tisser. Fedt. Vi er jo nærmest mere på toilettet, end vi er inde i restauranten. Det er også hyggeligt. Ja. Er det ikke vildt? Jo. Prøv at se. Puh, jeg er gravid. Vil du se trick? Ja. Tryk på navlen, ikke op og se her. Huh! Ah, der kom ikke helt six pack. Og mig, far. Ej, kan jeg ikke. Øj, du har også spist meget. Ja, Sally, hvad var det, du spiste derinde? Pomfritter. Ja, men hvad var det, du spiste her til sidst? Der var du lidt ked af det. Det var der. Der var du lige bed. Hvad var det, du bed hul i? Et glas. Et glas? Du stod lige og drak en cola. Ja. Og så bed du lige gennem glasset, så glasset sprang i din mund. Ja. Mund. Du må godt nok have stærke tænder, hva'? Ja. Det var bare, man kunne lige pludselig eksplodere mig i munden på en måde. Du kan bare bidt gennem glasset. Må jeg se dine tænder? Okay. Vanvittigt. Så hvis jeg begynder at bide i glasset, så knækker alle mine tænder bare. Ja. Tak. Du tager bare videre på druk, eller hvad? Ja, jeg tager med videre. Skal jeg selv putte børn? Du kan godt selv. Hej så. Hvornår kommer du hjem? mor, hun tager til fest. Og vi tager hjem. Og putter. Nu skal du ikke spise mere glas, vel? Nej. Det var godt. Ui. Kom så, Sally. Jeg tror, Sally skal have en hånd. Hun kan ikke komme op. Kom så, Sally. Det bliver godt. Er du klar? Er du klar, far? Ja. Åh, satan. Er jeg klar? Nå, Pia, nu skal jeg altså sove. Pia! Åh, små cola-junkies, altså. Pia, nu skal I seng. I er jo høje på cola, altså. Kom så. Nær salten Østerstrand, nær salten Østerstrand. Det var... Hvad er det så? Det er bugt... Nej, hvad laver I? Bakke, det hedder gamle... Jesus. Og gamle Danmark skal bestå, så længe bøgen spejler det gamle bøgen blå, et toppe blå. Hvordan, Pia?
Og sådan får man nogle piger, der er høje på cola, til at blive helt rolige og klar til seng. Er I klar til at sove nu? Nej. Nå, det forstår jeg da ikke. Piger i masser topper. Go away. Godnat. Overtrætte børn, som endelig faldt i søvn. Konen ude på Rov. Hun var ude af hammer, som jeg jo gør det samme. Bare alkoholfri herhjemme. Så, godnat. Åh, satan, den er lun.